Hvad så, guys? Mit navn er Kasper. Velkommen til Sniper Elite 3. Og ja, jeg spiller bare survival lige nu, bare fordi jeg gerne lige vil blive lidt level up, og jeg vil bare gerne lige have det lidt sjovt. Sniper Elite, det er om man er en fyr, der har en sniper. Og når man skyder op de der personer, så kan man ligesom se med et x-ray om, hvor, hvad for nogle indvold og hvad fuck man rammer. Det bliver dejligt. Jeg har lige klaret sådan første wave, bare lige for at se, hvordan det hele er. Oh my god. Så så vi lige for det. Ja, det, han er ligesom svag, sådan John Marston fra Red Dead Redemption. Yes, okay, det her. Det her, hvor jeg var sidste gang. Ja, hvor jeg fik en masse kills. Panzer Shrek, gevær. Sådan en pistol, okay, lad os lige høre sig. Shit, okay, jeg tror, ja, der er en, der så det der. Look at that bullet. Booyah! Haha. Oh yeah. Kom nu. Sådan der, så skal jeg bare skyde den en gang til. Kom nu. Der. Ja, pow. Den var sådan der. Kom nu. Amatør. Du brugte ét skud. Og du missede mig. Oh shit. Nu skal jeg lige hurtigt se, hvor fuck det er. Ja, jeg er helt enig. Jeg kunne ikke skyde, om han var inde i muren. Okay, hvor er den sidste person? Jeg løber bare hen og stikker ham ned. Kom ind! Kom ind! Okay, næste runde. Jeg skal skille! Okay, de kommer så kommer derovre. Derfor, okay. Det skal nok gå godt, jeg har Shrek. Han ser rigtig glad ud. Han er fandme glad for, at han har noget Shrek. Den hedder seriøst en Panzer Shrek. Oh shit. Åh, oh, fuck, nej. Oh. Au. Det er derfor, jeg kom forberedt. Damn.
Would you quiet it down? Oh, kill someone. Oh, fuck, that's a grenade. Run! Kun Runde 3. Og der er allerede en tank, der kører rundt. Oh, jeg har forresten en goodie. Bare lige tilfælde at der er en idiot, der prøver at komme herop, så har lige en trip mine. Her. Okay. Okay, jeg gør lige noget bare i tilfælde af, at folk ikke kan lide, at der er så meget fucking blod og sådan noget. Jeg gør sådan, så de her bullet cams, de er quick nu. Der er ikke nogen x-ray, det er bare sådan lynhurtigt. Ja, sådan der. Shit, okay. Hold kæft, der er en, der døde den der trip mine. Oh, han kommer op ad trappen. Hey, hvad så du? Weiter suchen. Passt auf, wo ihr hintretet. Ich habe ihn! Schaltet! Ich schicke dich auf direktem Weg in die Hölle! Så er værlig her lidt. Det er et fedt sted. Jeg har en dejlig swag. Han holder den i en hånd, holy shit! Jeg ved ikke, hvor folk er henne. Lad os se, at de skal vide, hvor jeg er henne. Sådan der. Nu kommer de alle sammen frem. Okay, det er det bullshit. Fuck dem. Oh shit, okay. Wow. Amateur.
Oh, damn. Wow. Oh, double kill. Okay, det er lige meget med det der bootcamp, Bob. Tilbage på bone cracking. Hold da kæft, det er fandme strategy lige der. Slutter jeg først, når jeg har det her reload. Ja, jeg synes, det kan blive svaret med i hvert fald. Okay. Oh no, and I'm sank. I go back. Jeg har også en tank. Han er bare ret mobil.